Skal vi se at gøre noget ved det? Ja, de begynder at spidse til for den. Gjorde de så også der. Øj, det var tæt på. Men ham der, han skal altså op imod os. Ja, se der. Oj, begge to fik han der. Au, min arm. Perfekt. Yes, det var godt. Virkelig et skoleeksempel i, hvor meget vinden betyder for den. Ja. Kom på højre her. Nej! En lille lortenet. Ja, præcis. Det er virkelig også et latterligt net, så vi skal have købt et nyt, bedre og større et. Ham her, han skal lidt til højre for os nu, så vi får ham, det er helt sikkert. Nu begynder han at strække sig lidt. Det er en ideel chance der. Hep! Kom nu op med dig! Et sådan! Øj, jeg fik sværm. Gjorde den? Det var ellers en sådan eller noget. Den bliver ved. Jeg så det ikke lige, nej. Ej, hvor skørt. Og den bliver ved med at flyve, den der. Den ville godt nok ikke op og lette, den der, hva'? Øj, prøv at se, hvor meget blod der ligger derude. Nå, hold da. Prøv at se, hvor meget blod der ligger ude ved. Det var helt vildt. Ja. Ej, I ser alle de sorte ender der nu. Men jeg tager bare nettet her. Ja, okay. Fast, mand, den bløde. Ej, det er godt det her, mand. Skal vi bare prøve at skyde dem allerede? Ej, så jammer den. Ej, og den jammede. Der er to her nu, kan du se. Der og der. De er døde begge to. Fedt! Ja, ellers så går det ikke. Nu skal jeg bare på det mere. Nu skal vi bare på det. Ej. Godt. Ej, den er god endnu da. I god stand endnu. Ej. Ja, det skal vi gøre. Nu kan du altså ikke sige, at jeg ikke dublerede. Nej. Ja, det gjorde du nemlig. Det gjorde du nemlig. Ja, tak. Perfekt. Ej, jeg elsker at være på jagt med dig. Altså, præcis. Jeg tænkte, der var en. Præcis, det er så fedt. Super dog, 3 mere. Haps. Ja, simpelthen. Ej, den har fået. Den fik både din og min havlsværm. Gjorde du ikke det? Så var det kun mig, der. Jeg fik i hvert fald min nummer 2 havlsværm der. Var det her omkring, eller hvad? Ja. Kan godt være, at den kommer på højre side her. Der. Sådan. Kort proces. Fedt.
Skide godt. Min magnet her, den er sluppet i velcroet, og den fløj bare rundt over det hele. Der er ikke meget, vi sejler til, der slipper igennem, hva'? De ser så sjove ud, de store der. Helt tynd hals. Ja, ja. Det er fint nok. Skal have alle tre led. Ja, skal vi bare skyde dem? Nej. Sådan. Nej, dykket! Det gjorde den. Ej! Dykket lige midt i havlesværm. Jeg tror ikke min den holdt til. Din den så ellers godt ud. Kom op igen. Sådan. Er du rigtig glad, at den gik til den måde, mand? Ej, hvor godt. Den hang bare, det er fordi den kunne se alt det blodet. Den hang bare lige 3 meter over båden. Da du drejede om, så fik den lige et par meter mere, men det var da ikke mere end det. Det var lige sådan 5-7 meters afstand. Den skreg ikke på vej ned, hva'? Jeg blev helt i tvivl. Shit! Nej, ja. Ja, skyd! Jeg er ikke sikker på, at jeg skal. Nej. Det var godt nok vildt. Snart vi spiller en lille smule. Nej, det må jeg sige. Vi er godt nok farlige. For hvert sekund de bliver liggende, der bliver det bedre og bedre. Stadig langt ude. Ja! 2 stykker, du. Ej, jeg kan godt stå med tvivl om, hvad jeg skal skyde efter. Ja, fair nok. Ej, den ene den dykkede der. Jeg synes ellers, jeg ramte den godt nok, men den dykkede sgu alligevel. Jeg fik holdt på den, men drejede den anden vej. Ah, ja. Der. Ja, det er så dejligt. Skide godt. Flask. Ej, det er altså nemmere for den her. Ja. Sådan at stå og... Ja, det er det bare. Det er meget mere comfy. Der kommer lige en her på siden her. På venstre side. Nej, den kommer på højre. Ja. Godt. Ej, det var godt, vi fik den også. Sådan. Skide godt. Der hedder med en også. Bare op i en Til en hovedskud. Ja. Se, hvordan det meget lidt bløder i vandet derfra. Så lige, ja, nu kommer den. Så er du bare på den nu. Så drejer du bare helt om på den. Ja, sådan der, så bare lige ud nu. Rigtig godt. Det var 3 trapper. Det var det bare. Stenhamrende stød. Nej, men til højre eller venstre? Jeg tager den bare på højre. Au! Bare lige efter bogen, hva'? Det er godt. Ja, det var dem, der jeg snakkede. Hvad er det for en fugl? Det er en edderfugl. Ja, der fik vi den godt nok bare. Haps, du. Det var den ikke udfarvet. Ja. Stærkt. Og så lander der meget edderfugl hele vejen rundt her. Ja, det går der meget. Det er typisk. Den bløder bare lidt som en lille puls op med blod. Godt over til højre. Ja, ja. Ej, du skal måske... Ja, det er fint det der. Det er rigtig godt. Nej, nu dykkede den sgu. Hvad? Nu dykkede den sgu. Nu var den her igen. Den dykkede, del med lige.
Og den er færdig igen. Ja, godt. Godt. Fortsæt bare lige lidt her den her vej. Så. Ej. Jo, nu går du bare på den igen. Jo. Super det der. Så bare lige ud lidt her. Yes, nu fik vi den fanget. Og nu letter de. Det var den ikke helt med på, den skulle dø af. Nej, nu kom den op. Den er død. Den er stendød. Godt. Ja. Swoop! Hold fast, den er flot. Har du lige set. Hva? Wow. Den er ikke helt død endnu, da. Nu begynder den at knurre her også lige om lidt. Så vil jeg bare holde retningen her lidt. Ja. Yes. Hold da kæft, du skød 3 i det første skud. Vanvittigt. Nej, den satte sig bare ned. Du har ikke ramt dem der. Men du skød 2 ned i det første skud. Imponerende nok. Det er blevet skud. Ja, simpelthen. Ja. 100 p. Dem klapper vi. Jeg tager den. Ja, så tager du den bagerst. Hvis de overhovedet vil. Det der, det gad jeg ikke at finde mig i. Det gad jeg simpelthen ikke at finde mig i. Sådan er det. Det kunne den altså glemme, det der. Hvor kommer den anden op henne så? Jeg tænkte, den anden den ville dukke op lige ved siden af. Jeg mistede simpelthen tålmodigheden med den. Det gad jeg bare ikke. Og så er det nemlig nu at give den plads til at komme op i vinden også, så den ikke dykker, men faktisk letter. Det er det, jeg gør nu. Så er det forhåbentlig det, den vælger. Nu stiger den i vandet. Yes. Jeg ved det ikke, men nu er den i hvert fald død. Den var nok også død i dit. Ja, det skal ikke dykke. Nej. Fedt. Mega godt. I fik sådan rigtig en der. Ja. Jo. Så er det jo vendt. Nu kører det. Nu kører det du. Fuldstændig. Så bliver vi ved. Ja, præcis. Skidevær med færger det hele. Jeg ved ikke, hvad han gør nu. Om han flyver, eller hvad han gør. Den vej der. Ja. Og vi er kommet for langt ud. Han svømmede helt vildt. Det kan så godt være, at han gør det. Jo, du fik ham del med. Og måske ramte jeg ham lige frem også i nummer 2. Det tror jeg gjorde. Ja. Bare prøve igen her, eller hvad? Sådan der, du. Nej, jeg blev for at holde igen, fordi jeg tænkte, det var sgu for langt ude. Kort proces.